sorg? Vi kender alle ordet sorg. Men hvad betyder det egentlig? Hvordan føles det? Hvorfor sørger vi? Min sorg er min mormors demens. Min mormor har altid heddet Momse. Jeg ved ikke hvorfor. Det har hun bare. Jeg har altid været meget sammen med min momse. Jeg boede nærmest hos hende. Hun lærte mig at lave mad. Hun lærte mig at lede efter det gode i mennesker. Og når jeg sov hos hende som lille, var det mig, der læste godnathistorie højt. Hun faldt altid i søvn, inden de 3 små grise havde besejret den store stykke ulv. I starten lagde jeg ikke mærke til det. Det var først, da hun ikke længere kunne huske, hvad jeg hed. Ikke længere kunne huske, at min morfar var død. Hun glemte at spise, glemte, hvor hun boede, og glemte at tage sine piller, eller tog dem alle sammen på én gang. Jeg har aldrig fortalt hende, hvor dårlig hun blev. Hun ville ikke kunne huske det om 30 sekunder, men hendes blik, hendes bange, sørgmodige blik, ville ætse sig fast på min nethinde. Jeg sagde altid, så længe du kan huske, hvem jeg er, Momse, så er det lige meget med de små ting. Og så smilede hun, og så var det glemt igen. Det har altid været vigtigt for mig, at hun kom ud og fik nogle gode oplevelser. Når vejret har været til det, er vi taget på havnen for at få en is. Vi har været i den gamle by, så hun måske kunne huske noget fra gamle dage. Og sidste år tog vi til Aalborg på Kunstmuseum. Jeg på gåben, og hun i kørestol. Og nu er hun død. Min familie græder. Personalet på plejehjemmet græder. Min fætter er fuldstændig sønderknust. Det er jeg ikke. Jeg græder ikke. Selvfølgelig er jeg ked af det, men jeg har ikke behov for at græde. Og det har jeg det lidt skidt med, for selvfølgelig elskede jeg min momse. Men vil det sige, at jeg ikke elskede hende højt nok? Er det forkert ikke at græde? For at finde ud af det, er jeg taget til Aarhus Universitet for at tale med en, der ved mere om det end jeg. Det gør Maja O'Connor. Hun er psykolog og forsker i sorg ved Aarhus Universitet. Hun kan fortælle mig, om det er underligt, jeg ikke græder. Nogen vil have brug for at græde og hulke og reagere voldsomt på deres utilfredshed eller deres separationsangst, kan man kalde det. Den her ængstelighed ved at være adskilt fra den, man elskede. Og det vil så aftage over tid, og andre vil man ikke se ret meget reaktion hos. Og det er altså ikke sygeligt på nogen måde ikke at reagere. Hvad er sorg egentlig? Og hvorfor sørger vi? Jamen, mennesker sørger jo, fordi at de reagerer på en adskillelse fra en figur, der har været central i deres liv, og tit også i forhold til overhovedet at klare sig i hverdagen, få maden på bordet og rytmen til at køre. Så det, der sker, når man sørger, det er, at man reagerer på at være adskilt fra en, man elskede. Det har været meget frustrerende at se et menneske, jeg elsker, forsvinde for øjnene af mig. Derfor har jeg altid klynget mig til den mindste ting. Hvis hun i det mindste kunne huske, at jeg var familie, eller bare at hun var glad, når jeg kom. Vi følger oftest tosporsmodellen, når vi sørger, viser den seneste forskning inden for psykologien. Vi veksler mellem glæde og sorg. Vi bliver glade, når vi ser blomsterne, der springer ud, og sorgen virker ikke så voldsom. Til gengæld kan dårlige oplevelser, en uventet regning, der kommer dumpende, virke forstærkende på sorgen, fordi man igen bliver trist eller vred. Det er vigtigt, at vi veksler mellem de følelser for at kunne leve med tabet, og med tiden vil glæden fylde mest, og sorgen bliver til savn. Bare et lille smil kan nogle gange være nok til ligesom at tænde den der glæde. Lige nu har jeg det fint, men det kan være, at jeg får brug for at tale om min sorg senere. Min momse var ganske vist ikke udpræget troende, men hun kunne godt lide at komme i kirken og holde af sin lokale præst. Så hvad kan kirken tilbyde mig, hvis jeg får brug for hjælp? Kirken den kan tilbyde noget helt unikt, nemlig at dels en tro på, at der stadigvæk er et liv, der er værd at leve, og at vi kan skabe nogle rammer, hvor man egentlig også kan få et fællesskab med andre mennesker, der har oplevet det samme. Og faktisk kunne konstatere, at man er helt normal, og det sorg, man har, den er sammenlignelig med, hvad andre oplever. Der var en gang, hvor hun pludselig ikke anede, hvem jeg var. I hendes hoved havde hun ikke engang fået børn endnu. Jeg kunne se, hvor bange hun var, og det gør stadig ondt at tænke på det. Men det var svært for mig at tale om min sorg, når hun ikke var død. Det ville jo være rigtig dejligt, hvis man bare kunne sige en eller anden enkelt ting, som mennesker kunne gøre, når det var sådan, de mistede deres elskede, og som ville gøre livet lettere for dem. Men det kan man ikke.
Dagen for Momses bisættelse er kommet. Kisten er overraskende let, men hun var også lille bitte til sidst. Sorg er individuelt. Jeg savner hende, men det er gået op for mig, at jeg allerede har sørget. Det hårdeste for mig var ikke, da hun døde. Det var, da hun glemte, hvem jeg var. Når hun er blevet kremeret, kører vi hende hjem til Roskilde. Der tager vi en sidste strøgtur og en sidste is på havnen, inden hun bliver lagt på kirkegården ved siden af min morfar.